så kom lidt tættere på. Hvor har du været? Du går glip af alt det bedste. Det her, det sker, når morgenen titter frem. Kommer du jo aldrig hjem. Natten er lang, og der er masser, vi skal nå. Alt er strengt forbudte. Åh nej! Hvad bliver det næste? Tiden står stille, så spring ud. Få noget at drikke mere. Er det ikke lige tidligt nok på dagen til det? Sofia er da ved at falde helt dag på den. Jeg forstår overhovedet ikke, at hun kan optræde hver aften, når hun altid er så fuld. Og det første, der forsvinder fra sanden, kroppen, har sit eget liv. Lola. Går du ikke ud hen ad posten? Er det mig, der skal starte? Okay, lad os nu se. Du skal starte med at lægge den der, ikke? Mm-hmm. Og så skal du få mig til at tro, at du har et kort, der er højere. Det er det, man kalder et bluff, nemlig. Okay. Mina? Pas! Må jeg så tage et kort? Nej. Man kan også tage en klud, Thomas, og passe sit arbejde. Der er jo stadig lang tid, til vi åbner, Ki. Ja, men så er det jo, du kan få ordnet det nu, og så lege kortspil bagefter, mm-hmm. Ikke? Og se, et brev fra min elskede, der fortæller mig, at han endelig vender hjem til mig i morgen. Er det rigtigt? Ej, hvad tror du selv? Det lyder ellers så romantisk. Har de stadig ikke fundet borgmesterens børn? Nej. Jamen, har han ikke betalt løsepengene? Jo. Hvor meget mere skal de kidnappere have, altså? Giv nu bare de børn tilbage. Men hvem er det, der har kidnappet borgmesterens børn? Det er jo det, de ikke ved. De små stakler.
kun 5 og 7 år gamle. De er sikkert allerede døde. Kidnapperne er stukket af med pengene og har taget en økse for at slette jer. Åh nej! Så stopper du! Jeg tror, jeg går ud til pigerne og øver de nye trin. Lola, al den snak om blod og død, det hører overhovedet ikke til her på arbejdspladsen. Ja, du glemt, hvem vi arbejder for? Godmorgen, de damer. Kiki og Lola. Godmorgen, chef. Og Thomas. Godmorgen, Hacker City. Er det posten? Ja, og her er avisen. De har stadig ikke fundet borgmesterens børn. Sikke noget, hva'? Det er alligevel en god slat penge, ham borgmesteren har skulle punge ud med. Ja, den vil du vel ikke sige nej til. Især ikke nu med børskrakket og det dagende antal besøgende her i klubben. Vi åbner ikke før om nogle timer, Smidt. Smidt? Det er Smidt. Har du tid et øjeblik? Til dig? Aldrig. Hør nu, Sonny. Herre Cassetti! Tak. Fint, hvis det er med den tone. Hvor var du torsdag den 12. december? Torsdag den 12. december? Den 12. december? Ja, i torsdags. Ja, jeg var vel her på bottom, som jeg altid er. Kan du så forklare mig, hvorfor hele tre vidner, uafhængige af hinanden, siger, at de har set dig nær borgmesterens hjem, omtrent det tidspunkt, hans børn blev taget den aften? Hvem har set mig, om jeg må spørge? Grækeren små stikke randdreng, vel sagtens. Jeg blander mig ikke i dine konflikter med Janis Sofimis. Måske skulle vi hellere gå? Hvis min månedlige tilskud til dig skal fortsætte, så foreslår jeg, at du drejer om på hælen nu og træder ud samme vej, som du trådte ind. Hvis du kan love mig, at du ikke har noget med de børn at gøre. Borgmesteren er meget bekymret. Det er vi alle. Vi skal have den her sag opklaret, ellers så vil politiet tabe ansigt over troværdighed over for hele byen. Endnu mere, end jeg allerede har gjort, mener du. Jeg har intet med de børn at gøre. Farvel. Så er du vel heller ikke noget imod, at jeg kommer tilbage og taler med dine ansatte? Gør som du vil. Bare du lader mig være i fred. Ja, jeg synes, jeg kompenserer rigeligt for den frihed. Schmidt. Thomas Ø, tager du ikke lige de sidste borde? Jo, selvfølgelig. Har min kone været hernede? Nej. Tror du ikke bare, hun er oppe på jeres værelse måske? Jeg havde lidt travlt på kontoret i går, så jeg sov der. Og min bror? Han er ude med drengene. De skal ordne et ærne for dig. Fremragende. Thomas, gider du at kigge op om en halv time og tage diktat? Jeg har en vigtig besked, der skal sendes ud. Selvfølgelig. Her kan jeg se det. Og en whisky tak. Naturligvis. Så Sonny har gemt børnene af vejen et sted? For pengene? Selvfølgelig har han ikke det. Snart er der ingen. Der er penge. Vi er nu på gaden. Udsultet. Ja. Døende. Mm. Rotterne myller frem. Pesten kommer tilbage. Det bliver en lang depression. Lola, klap nu i. Fint. Ej, prøv at høre. Nix, tøser, vi har lige gjort rent til i aften. Vi har danset ud bagved hele morgenen for at lære de nye trin. Ja. Jeg er lige glad. Hun foreslår mig ihjel. Kiki, slap nu af. Nul putte. Putte? Ja, tak. Drengen er tilbage. På gaden og gør kold, når jeg går imod dig med mit hold. Og der er endnu sted at flygte til. Jeg skal nok få dig, hvis jeg vil. Har du snydt min boss, kan du få et loss, indtil du betaler. Har du snydt i spil, skal der hårdstrap til. Det er spillets regler. Jeg er tosset med mit hold lange liv. Jeg har magt i byens skader, og magt er mit motiv. Sætter dig på plads, og pas på dine lemmer. Ellers får du turen, som du aldrig glemmer. Sætter dig på plads, så pas på din.
medlemmer. Ellers får du turen, som du aldrig glemmer. Så er det ud af klublokalet. Kom, I kan tælle til åndsvagt, vi er om i omklædningsrummet. Og dig? Jeg kommer ind til dig senere. Okay. Var det noget særligt, I skulle her til formiddag? Nej. Vi skulle bare snakke lidt med kassieren ud fra købmanden angående en manglende betaling. Mm. Så måtte vi få lidt styr på ham. Stik mig en dobbelt. Hørte du mig, jeg sagde stik mig en dobbelt? Du har ikke betalt for sidste uge endnu. Så stik mig en dobbelt! Anton! Hvad? Ja, sådan gør vi ikke her. Se nu for mig. Du, Lola. Skænker du ikke lige det så vanlige? Tak. Se selv, Anton. Så nemt er det. Skal altid forsvare de kællinger, Felix. Nu af. De er jo bosserne i baren, ikke? Hey, hold op med det der, din bøsse. Jeg kan bare ikke holde mig fra dig, jo. Så havde du haft sådan nogle her, så havde du ikke været til at stå for. Vi er på arbejde lige nu, ikke? Brug tiden, mens den er der. En kvindes krop er hendes værste fjende. I vores alder går der ikke mange år, før der korte vej ind til vores bryster, hvis man stikker hånden op under vores kjoler i stedet for. Bottoms! Op! Tak for skænken, skat. Jeg sender på min regning, så får jeg det mindste penge på et tidspunkt. Jeg går ud og pisser. Elsker, at det sidste, du siger med den mund, inden du kysser mig, er ordet pisser. Bare husk på, at det er dig, jeg tænker på, når jeg står og holder på den om lidt, ikke, skat? Vent, jeg går med dig. Nå, jeg smutter op til min bror. Jeg har lige noget, jeg skal tale med ham om, så ja. Tak. Mænd? Ja, mænd. Frikker som sviner og opfører sig som hunde. Ja, og knaller som kaniner. Eller i Felix tilfælde, som en hest. En hest? Ej. Kan man det? Ja. Hey Felix. Sonny. Nå, hej Lena. Sonny, undskyld, jeg forstyrrer her, men kan jeg ikke lige tale med dig et øjeblik om de der penge, jeg spurgte dig om? Hva? Sonny, hvad er der? Er der noget, hvad der er galt? Sonny, jeg forstår simpelthen ikke, hvad den der hånd betyder, altså. Okay, ved du hvad, jeg tror bare, jeg fanger dig på et senere tidspunkt, ikke? Hej. Tillykke med bryllupsdagen. Det er da ikke i dag. Nej, det var i torsdags, men der var du her jo ikke. Du var vel inde i byen. En brevkniv? Sådan en har jeg allerede. Jeg har bare glemt, hvor den er. Taler du om brevkniven eller om mig nu? Tak, skat. Den er flot. Ja, den var ikke billig. Så er det godt, det er mine penge, du har brugt på den. I det mindste har jeg ikke. B-
Bottoms up. Der var godt nok ikke mange derude i aften, var piger? Nej, jeg synes også, der bliver færre og færre. Der var nok piger. Lad nu være. Jeg er helt enig. Der, hvor jeg var før, der var der typisk en 5-6 stykker, der sad og gloede. Så det her, det er altså bare luksus. Piger, vi har ikke styr på de nye trin. Nej. Nej, det er hende den nye. Hun kejler rundt i de trin. Ja. Alice, du har altså været her i snart 2 uger nu. Du bliver simpelthen nødt til at få styr på det finale nummer. Undskyld, jeg skal nok lære det til i morgen. Ja, ja. Hun kan sikkert bare ikke se en skid derude uden sine briller. Nej. Jeg skal nok hjælpe dig. Vi øver her om i morgen. Tak. Ja. Hvorfor duller du dig sådan op? Skal du ud med nogen? Måske. Efter et par timer sammen med jer, så har man sgu brug for noget mand. Ja, så længe det ikke er nogen af sutterne derude. Ja, eller nogen fra personalet, ikke også, Maria? Hvordan går det med at få skoven under ham, Anton? Anton? Mener du det? Han er jo syg i hovedet. Hvad? Han er da meget sød. Sådan en rigtig chokolademand. Åh, hvor sødt. Oh. Ja, indtil han har banket hende gul og blå. Jeg har så ikke været sammen med ham eller noget. Nej, men du vil jo gerne, ikke? Ellers tak, så heller Felix da. Ej, Felix han er vist optaget piger. Men vi kunne jo også bare slå om Sylvester. Sylvester. Ja. Han er da ikke halvt så meget mand som Sonny. Er han ikke? Jo, han er da god nok. Det kan man se på ham. Man skal aldrig finde en på jobbet. Det kan kun gå galt. Hvorfor? Nå, piger, jeg skrider. Vi ses i morgen. Jeg går med. Okay, vi ses, tøser. Ja, jeg smutter også med. Hej. Hej, Sylvester. Han er altså sød. Nej. Hej. Wow. Hej igen. Hej igen. Jeg tænkte på, om du kunne have lyst til at... Om vi to skulle... Jeg tænkte på, om du kunne have lyst til at tage biografen sammen med mig. Det vil jeg rigtig gerne. Vil du? Undskyld. Den nye pige? Ja. Tror du, hun hørte noget? Altså, har du sagt noget til nogen? Nej, det har du sagt, jeg ikke må. Nej. Kommer du ikke herover? Kom her. Mina, vi skal væk herfra. Jamen, tror du ikke, at Sonny bliver sur? Jo, det kan du roligt regne med. Jeg skal bare lige have fat i en bid af hans penge, inden han finder ud af, at jeg tænker mig at stikke af sammen med en show. En hvad? En showpige? Mina. Mina, du er mere end det. Mina, du er min... Jeg skal nok få skaffet pengene. Mina, jeg har en plan. Sonny kommer ikke til at ane, at det er mig, der står bag, og så snart vi har kontanterne, så stikker vi af. Hvad med Sonny og hvad med Bottoms og hvad med alle de andre? Jeg er ligeglad med de andre. Jeg vil kun have dig. Kan du se mig? Jeg er ved dig. Hvis jeg altså må. Det er som om jeg kun er om dig og slet ikke gå. Folk kan vandre forbi. Jeg ser dem ikke, fordi jeg ser kun dig. Jeg ser kun dig. Hvis du tager sted, så tag mig endelig med. Vi er på vej. Vi er på vej.
alt jeg ejer er dit. Vi tager et skridt, vi er på vej, vi er på vej. Hvis du tager et sted, så tag mig endelig med. Hvis du falder ned, falder jeg bare med. Fald ned på mig, fald ned på mig. Rejsen starter her. Hvad end der sker, er vi på vej. Hvem har lukket dig ind? Felix! Jeg har noget til dig. Vi ansætter ikke showpiger i øjeblikket. Jeg tror gerne, du vil se, hvad jeg har med til dig. Jeg ved ikke, hvad fanden... Torben, det! Hvor... Har lille Sonny Boy været en uartig dreng? Hvor har du de billeder fra? Skaff kontanterne inden årets udgang og læg dem i en kuffert. Jeg kommer igen den 30. december og henter dem. Instruktionerne står i brevet. Det er jo flere penge, end jeg overhovedet ejer. Så må du sælge ud. Du burde kunne få en ganske god sum for din lille natklub. Aldrig i livet! Så lad være. Det skulle være så hyggeligt i fængslet. Og hvad vil din familie ikke sige til det? Og dine ansatte. Den store, stærke, magtfulde Sonny Cassetti fra top til flop. Når de ser, hvad du har gjort. Hvem er du? Hvem arbejder du for? Vi kan jo sige, at jeg hedder Gabriella. Jeg har altid godt kunne lide det navn. Skaff kontanterne. Eller pressen får en kuvert med ind til den. Der er der sikkert mange, der gerne vil vide, hvad du lavede den 12. december. Vi ses den 30. skal vi sige samme tid. Og forresten, glædelig jul, når du når dertil. Vent. Måske kunne vi lave en aftale. Hvad? For søren, herr Cassetti! Nej, okay. Så, chef, kan du sove så godt? Er du okay, chef? Ja, det er fint, Felix. Vi ses i morgen. Jamen, så godnat, chef. Godnat. Åh, for helvede. Så du overskriften i morges? De er stadig ikke fundet på mesterens børn. Det er simpelthen så tragisk. Ja, det er dog så meget, der er. Nå, der er nok en, der har haft en god dag, hva'? Jeg har bare været biografen. Vidste I godt, at de begyndte at tale i film? Altså sådan en rigtig tale, så man kan høre det. Der er ikke engang tekster på skærmen eller noget. Ej, okay. Hvad bliver det næste? Farver? Jeg har aldrig været i biografen. Nå, du er da sådan en optimistisk tilskud til livet. Man vil ikke tilbringe en 2 timer sammen med dig. Hvem var du i biografen med? Ikke nogen, jeg kender. Eller,
Bare mig selv. Er du syg? Nej. Nej, det går over igen. Det sagde min kusine Lena også i 1917. 3 dage senere var hun død, sprunget blindtarm. Lola! Gør du ondt i venstre side? Ja. Okay, godt. Så er det ikke din blindtarm. Er du sikker? Der sidder forresten også en, der venter på dig ude i omklædningsrummet. Sgu mig? Ja, hende den nye. Alice, er det ikke det, hun hedder? Altså, du skulle lære hende de nye showtrin til i morgen. Hun har siddet død i næsten en time nu. Det har jeg fuldstændig glemt. Hun er mærkelig, det pigebarn. Og det skulle komme fra dig. Hun er jo bare forelsket. Nå, i hvem? Det ved jeg da ikke. Måske er det Felix. Det ser alligevel ikke alt for holdbart ud for jer to. Chef! Og Thomas. Han er fri hver torsdag. Nå ja. Kan vi hjælpe dig med noget, så? Nej, det er fint. Sylvester! Nej, jeg var ude og gå en tur! Og hør, Thomas, han er fri. Du er nødt til at ordne noget for mig. Ordne hvad for noget? Hvad får jeg for det? Du får ikke noget for det. Drop nu det pengefis. Det er bare et lån, jeg er interesseret i. Det kan da ikke være tale om lige nu. Du skal aflevere det her brev. Sørg for, at han får det personligt, og at du får svar med tilbage i dag. Men det er jo til Janis Sofimis. Ja. Må jeg få Felix Hansen med? Det er der ikke tid til. Og du skal ikke fortælle om det her til dem. Eller til nogen andre. Er du med? Nej, okay. Jeg mener det, Sylvester. Jeg skal nok lade være. Godt. Så kom afsted. Sylvester? Ja? Pas på dig selv, ikke? Det gør jeg altid. Mor? Min lille engel. Lad mig se på dig. Du ligner da også din far mere og mere. Pigerne må da stå i kø. Mor, hvad laver du her? Jeg sad simpelthen derhjemme og tænkte, hvorfor skal jeg holde jul alene igen i år, når jeg kan holde det sammen med min smukke søn? Sonja, har du set det, mor? Har du ikke noget, du skal ordne for mig, Sylvester? Jo, min mor. Nu! Så, pas du nu bare dit arbejde. Så taler vi sammen senere. Ikke? Hej. Du ved godt, jeg ikke drikker. Kun svage mennesker har behov for at drikke sig fra sans og samling. Hvordan går det med forretningen? Det går fint. Jeg har ellers hørt, at folk er begyndt at holde igen med at bruge deres penge på frivolitet. Af frygt for, at økonomien efter det med børsen... Jeg sagde, det går fint. Det er din fars penge. Hvis han var i live, ville han sikre sig, at de ikke bliver spildt. Du skulle tage og se lidt på Sylvester. Der kunne du lære noget om, hvordan... Hvor længe har du tænkt dig at blive? Til at rejse hjem. Dejligt. Så kan vi få os en lille hyggelig familiesammenkomst her i højtiden og gå hånd i hånd rundt om træet. Hvor din kone? Hun er et sted. Du kan jo gå på opdagelse i alle krone, som du plejer, så er jeg sikker på, at du støder ind i hende. Jeg håber, du taler pænere til hende, end du taler til mig. Det er altid hyggeligt at få besøg af dig, mor. Min tjener, han er desværre fri i dag, så du må selv finde op på værelset. Men du ved jo også, hvor det ligger. Jeg vil gå ud og tage lidt frisk luft, der er lige pludselig blevet så indelukket. Fuldstændig håbløs. Med alt, hvad jeg har været igennem for ham. En pige kom fra landet, hun tog til indre by. En fortid godt og blandet, hun ledte efter ly. Hun vidste ikke andet, en begyndelse på ny. Hvad en kvindes ej er.
føler sig så lam. Så hjælp en stakkels kvinde med den søn, der er min skam. Hvem er det, Sonny? Elena? Sonja? Jeg forstyrrer, kan jeg se. Nej, overhovedet ikke. Jeg var bare ved at rydde op. Sonja er jo ikke så god til at holde styr på sine sager. Nej. Jeg vidste ikke, du skulle komme på besøg. Hyggeligt. Nej, hvor hyggeligt. Jeg vil finde op på mit værelse. Men nu skal jeg vise dig derhen. Hvor længe er det, efterhånden I har været gift? Hvor gammel er du? Vi har været gift i 5 år. 5 år? Og stadig ingen børn? Nej, det... Vi har prøvet, men... Ikke nok til synlædende. Hvis jeg var dig, ville jeg gøre en ihærdig indsats, før folk begynder at snakke. Ja, du bliver heller ikke ligefrem yngre. Så. Ikke vær så trist. Så kønt et ansigt. Det må da kunne få en mand til at gøre hvad som helst for hende. Hvis hun virkelig ønsker det. Det er slet ikke så svært, som man skulle tro. Jeg finder selv op på værelset. Jeg ved, hvor det ligger. For helvede, mand. Hvad handler det her med om? Det siger chefen vel, når han kommer ned. Ej, jeg keder mig helvede til. Thomas! Må jeg gerne låne din kort? Altså, Sonny har bare aldrig kaldt os ind før på den her måde. Nå, vi bliver vel alle sammen fyret. Lige op til højtiden. Merry Christmas. Ej, selvfølgelig bliver vi ikke fyret. Vel? Der er ingen garantier her i livet. Herre kommissær, vi kunne vel ikke byde på et lille glas? Et glas på Bottoms? I sælger der vel ikke stadig spiritus? Det er jo ulovligt. Spiritus? På Bottoms? Selvfølgelig ikke. Det var godt. En gin tonic. Mhm. De her, I ved godt, hvorfor jeg er her. Torsdag den 12. december. Ja, hvad med den? Vent. Var det ikke den dag, de unge blev kidnappet, Felix, min ven? Anton, min ven, det tror jeg sgu, du har ret i. Er I færdige? Hvor var I torsdag den 12. ved en 8-tiden om aftenen? Var det ikke der, vi var nede hos Fisker Jack? Ah, Fisker Jack! Fisker Jack, skotten ned fra havnen. Ja, ham der skaldyrsfetishisten. Han havde trådt vores chef lidt over tæerne. Trådt som i... T-R-O-D-T. Hvad? Trådt. Vent, er der virkelig det? Hvad skulle I ned hos Jack så? Vi skulle jo bare tale med ham. Tale? Ja, det er det, vi gør. Fortæl mig, hvad der skete. Jamen, vi gik ned til havnen for at tale med Jack. Han havde en aftale med vores chef, han ikke helt havde overholdt. Ja, og så bankede jeg stille og roligt ind på døren. Og så stod Fisker Jack og sagde pænt goddag. Og så sagde jeg pænt goddag tilbage. Hvad skete der så? Men, så spurgte jeg ham høfligt om, hvorfor han ikke havde overholdt den faste aftale med vores chef. Han virkede meget modtagelig over for vores bekymring. Så vi fik os en lang, behagelig slutter. Vi snakkede og snakkede. Tiden fløj afsted. Så hyggeligt var det. Hvor var I, Sylvester og Cassetti under alt det her? Jamen, han var der da også. Gud var han dig. Han sad sgu ude i bilen og røg smøger. Nå, ja, det er rigtigt. Jamen, vi talte hele aften. Han var en fornøjelig fætter. Cirka han kunne grine højligt af de mange sjove historier, som vi udvekslede. Så vi aftalte, at han kunne bare betale sin gæld, når han fik tid og lyst. Og så sagde vi farvel og på gensyn. Ja, og så gik vi tilbage til klubben. Og hvad tid var I så tilbage her? Ved midnat ved at skyde på. Gør
Godt, de her. Jeg tror, jeg har, hvad jeg skal bruge. Tak for snakken, I hører fra mig. Det vil da glæde os til, panserbasse. Jeg mener, jeg er kriminalkommissær, selvfølgelig. Det her, det virker måske som en stor joke for de fleste af jer. Sagen er den, at der er 2 børn, der er blevet taget fra deres hjem, og de har været væk i over en uge nu. For hver time, der går, er chancerne for, at vi får dem hjem igen mindre og mindre. Så hvis nogen af jer har den mindste idé om, hvad der kan være sket med dem, hvor de kan være henne, så kontakt mig jo før, jo bedre. Jeg kan give jer alle sammen anonymitet, hvis jeres informationer leder til, at vi får dem hjem i god behold. Det er små børn! Kom ned til dem på stationen, hvis I har noget at fortælle. Godt, alle sammen. Jeg har en vigtig besked at give jer. I dag får vi en investor på besøg. Han og jeg vil indgå et samarbejde, der vil gavne os. Det jeg forventer, at I gør det ypperste for at vise Bottoms frem bedst muligt, mens han er her. Det er essentielt, han takker jer til samarbejdet. Går det virkelig så dårligt? Jamen, vi bliver ikke sagt op, vel? Hvem er investoren? Er det en, vi kender? Han hedder Jani Sofimis. En gammel bekendt. Krænker! Jamen, vi har jo bekæmpet hans lakajer i overvis. Ja, og det er slut nu. Sylvester var ude hos ham i forgårs på mine vegne. Og fremover vil vi indgå et samarbejde for at undgå... Samarbejde? Ved du ikke, hvad Krænker har gjort? Sæt dig ned! Det her er ikke til diskussion. Hvis I vil beholde jeres arbejde, så gør I, som jeg siger. Jeg forventer både et nik og et smil over hele Femøren, mens han er her. Og ellers så skal I bare holde jeres kæft. Er I med? Ja. Ja. Er I med, blev der spurgt? Ja, selvfølgelig. Godt. Piger, gå ud og klæde om. Er du sød og flytte dine fødder? Er du sød og flytte dine fødder? Hey, Anton, slap af! Jeg er snart træt af dig. En ting er, at du betvivler min lederegenskaber i åben forum. Men hvis du så meget som en gang til rører en herinde, så er du færdig. Er du med? Ja. Janis! Cassetti. Så det her, hvad alle har talt om i årevis? Tid stille, Apollonia. Mændene taler. I siger jo ikke en skid. I står jo bare og glor. Hold kæft, eller sæt dig ud i bilen. Jeg har læst dit brev. Du skal være glad for, at der ikke skete din bror noget. Han var måske 5 millimeter fra at komme til skade. Jeg tænkte, det var på tide, vi lod fortid være fortid. Tænkte du det? Lad os komme til sagen. Vi ved jo begge to godt, at mine forsøg på at konkurrere mod dig på natklubmarkedet har været knap så frugtbare. Så hvad er hagen? Hagen? Ja, hvad er der i vejen med din natklub? Har den økonomiske krise skræmt alle kunder det? Absolut ikke. Ja, og krise og krise. Vi ved jo godt, det er et midlertidigt bump på vejen. Ved vi det? Janis, lad os gå. Det her er et hul. Det er dit livs tilbud, Janis. Men hvis du vil sige ja, så må du gøre det nu. Ellers så er jeg nødt til at gå videre til en anden. Hvem vil du gå videre til? Hvem er der her i byen udover mig og dig? Altså, er du døv? Jeg gider ikke at være her mere. Jeg kan ikke høre din frekvenskø, der går hen og gø op et andet træ. Du keder mig. Det her er stedet, Janis. Nat på nat med fest og farver og rige idioter, der ikke er bange for at punge ud. Nå, hvad med spiritusen? Du får kontakterne til alle de bedste deals. Du har intet at tabe. Hvad får du ud af det her? Min frihed. Frihed? Hvor poetisk. Janis, du kan ikke sige nej med den stab, jeg har. Som her, og hvorfor skulle man ønske sig mere? Har du set den flotte bar og vores smarte inventar?
Jeg ser på det her og kommer igen i morgen. Samme tid. Cassetti. Glimrende. Jeg forventer samme gode betjening, når han kommer i morgen for at underskrive aftalen. God arbejdsløst i aften. Sonny. Åh, det lugter det her. Der er et eller andet galt. Måske er Sonny bare træt af at kæmpe med ham og magten i byen. Hvordan er de blevet så fine venner? Er de sidste 4 år bare glemt? Jeg glemmer ikke noget! Jeg er absolut ikke færdig med den græker! Sonny? Hvad laver du? Jeg var tørstig. Jeg skulle bare have noget vand. Godnat.
Godnat. Så går vi rundt om en enebærbusk, enebærbusk, enebærbusk. Så går vi rundt om en enebærbusk, tidlig mandag morgen. Sofia! Ja? Jeg synes, du synger fantastisk, som i virkelig fantastisk. Men nu er det sådan, at du synger den samme sang der igen. Og igen, og igen. Kan vi til at finde en anden sang, hva'? Så gør vi sådan, når vi vasker vores tøj. Minna! Vasker vores tøj. Hvordan gik det? Ikke så godt. Ikke så godt? Hvad skal det betyde? Ikke noget. Hey, vi fortæller hinanden alt, ikke? Jo, okay. Det er løgn. Kom her, din saftige steg. Giv mig en lund til dit møre kød. Nyd det, mens du kan, Felix. Jo længere tid kødet får, jo tørre mere gråt bliver det. Vi ses senere, ikke? Han fik hurtigt nok, hva'? Min hænder. Nå, så er det da, at grækeren kommer tilbage. Mhm. Hvad er dit problem egentlig? Kan du se det her? Det er takket være det dumme svin. Okay. Jeg var sammen med en dame fra en af hans slæng, der var 18. Og jeg var lidt hård ved hende. Til synligheden syntes en slakar, jeg var gået over stregen. Så han sørgede for, at de satte mig på plads. Og så mistede jeg det her. Og derefter... Den græker skal bare træde et skridt ved siden af, og så... Janis, lige på klokkeslaget. Velkommen. Jeg har stoppet formaliteterne og kommet til sagen, Cassetti. Jeg har læst kontrakten. Ja. Den er underskrevet. Jeg sørger for, at du får pengene den 30. december, som ønsket, og indtil da forventer jeg at få fri adgang til stedet her, så jeg kan forberede mig at lægge mine planer. Godt, alle sammen. Janis Sofimis kommer til at være til stede løbende på Bottoms året ud. Sørg for, at han føler sig hjemme. Og vis ham den samme respekt, som jeg viser mig. Tak. Nu skal I høre her. Det her sted har længe været byens centrum efter solnedgang. Og det skal det blive ved med at være. Om det så kræver, at der sker et par ændringer i den nærmeste fremtid, så er det bare sådan, det er. Det er mig, der bestemmer. Og hvis der er nogen indvendinger, skal I bare vide, at I alle sammen nemt kan erstattes. Erstattes? Hvad er det, Sonny har gjort? Jeg tror lige, han har solgt Bottoms til grækeren. Fra 1. januar er det mig alene, der bestemmer over det her sted. Nej, så vil jeg ikke. Er der nogen indvendinger? Det vil jeg selvfølgelig. Det var godt. Det første, der kommer til at ske, er, at det her sted får en ny fast stjerne. Mine damer og herrer, tag godt imod værtensensationen, Coco Martinez. Coco, min kære, med forlov. Johnny, little Johnny.
fantastisk, fantastisk. Tak, Coco, min skønne. I kan alle sammen tage ved lære af Coco her, hvis I har forhåbninger om en dag at blive til noget. Eller at beholde jeres job. Vi ses snart igen. Det her, de damer. Har du pejs, Johnny? Jeg hedder altså ikke Johnny. Baby. Alle fire hedder Johnny. Coco, min kære. Kom med for lov. Sofia. Tror I, vi bliver fyret nu? Jeg kan altså ikke miste mit job. Det er helt galt. Har vi sådan set ikke noget, jeg skulle have sagt? Han er blevet sindssyg. Hvem? Drikkeren? Nej, Sonny, hvad har han forestillet sig? Hvad skal vi alle sammen gøre nu? Hey, du skal ikke være bange, skat. Det er bange. Rolig, rolig nu. Jeg ved ikke lige, hvad der foregår, men som jeg har fortalt dig, så har jeg en plan. Det ændrer ingenting. Det er ikke det. Jamen, hvad er det så? Jeg skal nok skaffe penge. Jeg lover dig, at vi kommer afsted. Jeg har været ved lægen. Men er du syg? Nej, det er meget værre. Det jeg går vid. Gå væk. Gå væk for helvede. Nå. Nå hvad? Du har altså hørt det, kan jeg forstå. Ja, Sylvester var så flink at fortælle mig det. Nej, det var vel nok pænt af ham. Jeg har travlt. Med hvad? Dit arbejde? Du har tilsyneladende ikke noget arbejde længere. Er det ikke sådan der? Hvad vil du? Hvad bilder du dig ind? I det mindste behandler din bror mig med respekt. En rigtig mand. Ligesom sin far. Dig? Du er en skændsel. Det er, hvad du er. En skændsel. Hvad vil du? Hvad vil du have af mig? Hvorfor kom du overhovedet? Jeg vil sørge for, at du ikke ødelægger familiens gode navn og arv. Men det er vel for sent med det, du har gjort i dag. Jeg gider ikke have den her samtale. Jeg orker det ikke. Du hører på, hvad end jeg har at sige. Du ødelægger alt det, jeg har bygget op. Du behandler din bror som en slave, og du forsømmer din kone. Hvad er du for et menneske? Aftaler med smuk kriminelt slum og hvad der ellers foregår i krogene. Hvor dybt kan du synke? Smith, kom ind. Min kære mor skulle lige til at gå. De fandt dem i nat? Eller hvad der var tilbage af dem? Du tror stadig, jeg har noget med det at gøre? Vi taler ikke længere en sag om kidnapning. Vi taler dobbelt mord på børn. Jeg har som sagt flere vidner, der sagde, du var der den aften. Find én, der tør stå frem offentligt og vidne mod mig. Jeg gider ikke at se dig her mere. Det er mit sidste ord. Overhovedet. Jeg har intet med kidnapning eller drabene på de børn at gøre. For din skyld håber jeg, du har ret. Hvis de fælder dig for det her, bliver du skudt. Kan de ikke bare lade mig være? Hvor skal du hen? Ja, der kom et brev fra mor. Min far er blevet mere syg, så jeg har skrevet tilbage, at jeg kommer og fejrer julen med dem. Det er nok den sidste jul, at vi har ham. Du rejser? Bare lige nogle dage indtil jeg... Indtil hvad? Glædelig jul, Sonny. Se. Jeg har godt hørt, de har fundet dem. Politiet tror, det er mig. Der er nogen, der har set mig den aften, hvor børnene forsvandt. Hotellet ligger lige ved borgmesterens hus. Hvem har set dig? Det ved jeg ikke. Folk! Men du har ikke gjort det. Det ved jeg sgu da godt. Men de er ikke beviser mod nogen andre, så de kommer efter mig. Hvorfor fanden skulle jeg også lige være der den aften? Hvordan skulle jeg nogensinde kunne sige, hvor jeg rigtig var?
Har alt det her noget at gøre med, at du har solgt Bottoms til grækeren? Nej! Åh, for helvede. Åbn den. Billederne er taget den torsdag. Hvem har taget dem her? Det ved jeg ikke. Jeg bliver afpresset. Jeg skal betale stort set hele min formue inden nytår. Så det eneste, jeg kunne gøre, er at sælge natklubben. Men hvem står bag? Det ved jeg ikke. Jeg må bare betale. Der er ingen anden udvej. De vil slå mig ihjel i fængslet. Hvad gør vi så nu? Sonny. Lad være. Sonny, har nogen kontaktet dig? Der er direkte siddet en med kameraet ude foran det vindue. Hvad skal jeg gøre? Jeg vil gøre alt, du beder mig om. Det er slut, Thomas. Alting er slut. Jeg har ingenting tilbage. Det hele er væk. Vi må da kunne gøre et eller andet. Start forfra. Med hvad? Fra hvad? Gå ned og pas dit arbejde. Kald ned efter mig, så snart du får brug for mig. Hvad jeg kan gøre for at få os igennem det her? Du er færdig, du er færdig nu. Prøv at se dig selv og se hvem du virkelig er. Mon du lever som du skulle. Nu er spillet slut, du kan ikke løbe mere. Kan de ikke se? Jeg brænder indeni. Bevar det falske smil, selvom din sjæl er ud. Åh, det er forbi. Lev med synderne i skyld. Fortæl mig, hvem jeg er nu. For den jeg virkelig er ikke den jeg rigtig er, når de andre ser mig her. Jeg kæmper, men alting falder sammen nu. Falder sammen nu. År på år, løgne på løgne, og en illusion der var dømt fra første. Kun fortrænge, men hvor længe kan jeg blive ved til det allersidste slag? Oh, kan de ikke se, jeg brænder op indeni? Bevar det falske smil, selvom din sjæl er ud. Lev med sandheden i skjul. Fortæl mig, hvem jeg er nu, for den jeg virkelig er.
de andre ser mig her. Kan ikke klare dig mere. Jeg kæmper, men alting falder sammen. Som direkte talentløse. Det er jo sådan set underordnet, hvad du synes. Du er stadig bare min mands billige hore, så nyd det, mens du kan. Om et år har han fundet sig en ny lille frille, og så bliver du skiftet ud. Sådan der. Jeg har ikke brug for backup danser. Nå, så det hele er ikke en dans på roser, hva'? Coco Martinez. Vi lukker nu. Bare vent, til du skal finde dig i det lort hver aften. Fra stive, klamme, gamle, fedtede mænd, der tror, du kun er sat på jorden for at lystre deres lyst. Og hvad ved du om at være stiv og gammel? Nå nej, dumt spørgsmål, det kan jeg godt se. Du tror rigtigt, du kan komme valsende herind og opføre dig, som om du ejer stedet. Nu skal jeg fortælle dig én ting, søster. Jeg har været her, siden stedet blev et navn. Og lige meget, hvor meget du ryster med den der popo, og hvor mange mænd du nedlægger på din vej, så vil du aldrig kunne opnå den status, som jeg har haft i min tid her på Bottoms. Og hvor mange mænd har du da måtte nedlægge, for at kunne sidde derhen i dit hjørne og bælte dig i hegnet? Til din information, så hang du faktisk på tonerne flere gange i din optræden tidligere i aften. Eller ja... Det hele hænger vel efterhånden lidt. Det her er mit sted. Svamp. Mit sted. Okay, folkens, så lukker biksen. Tak for i aften og kom endelig igen i morgen, ikke? Nej. Hej, tak for i aften. Jeg vil ikke lide. Jeg er fuld. Den, de ene, jeg kunne ikke have sagt det bedre selv. Kvindemenneske, red min dag, inden det er for sent. Åh, I er simpelthen til at brække sig over. Har I slet ikke fattet, hvad der er ved at ske? Anton, vi ved udmærket godt, hvad der er ved at ske. Men vi aner ikke, om vi er købt eller solgt.
Om vi skal til at arbejde under grækeren, eller tage med Sonny, når han rejser. Vi skal fandme ikke arbejde under det skide græker. Jeg plukker ham, hvis han bare så taler til mig. Hej, Anton. Så du det, han rørte ved mig? Han nærmest meget derned. Ej, nu må du holde op. Pisse irriterende. Det er jo ikke noget nyt. Tak for i aften, piger. Kiki, er der noget nyt? Har du hørt noget? Sofia siger, at Coco har sagt, at hun ikke vil have showgirls på Buttons længere. Er det rigtigt? Jeg ved ikke noget, vel, piger? Men hvad skal vi så gøre? Hvis jeg ikke har det her, så ved jeg slet ikke, hvordan jeg skal have råd til min husleje. Eller min make-up. Oh. Hey! Så må vi jo bare overbevise ham, grækeren, om, at han ikke kan undvære os. Og hvordan skal vi så gøre det? Ja, vi kan jo ikke ligefrem gå hen og tale til ham. Nej. Men hvem siger også, at vi skal tale? Hvad mener du? Okay, alle der kan, kom 2 timer før i morgen. Jeg har en plan! Ej, det var sådan. Hvad skal vi? Hvis det er kokosstilen, han vil have, så er det kokosstilen, han skal få. Den plan er jeg med på. Men vi skal komme allerede lang tid. Virkelig længe. Mina! Vi må mødes i morgen om i omklædningsrummet, samme tid som vi plejer. Okay. Hej. Mor, er du ikke gået i seng? Med den larm, der altid kommer hernede fra. Hvor har du været de sidste par dage? Jeg synes slet ikke rigtigt, jeg har fået set dig her i julen. Nej, undskyld. Der sker så meget lige nu. Du skal ikke lade din bror styre dig på den måde. Du er en mand. Din egen mand. Ja, det ved jeg godt. Hvem var den showpige, du snakkede med lige før? Nu bejler du vel ikke til en af de der små tøser? Nej, selvfølgelig ikke. Jeg håber bare sådan, du finder den rigtige. En, der er der værdig. Så der måske også snart kan komme nogle børnebørn. Er din bror jo ikke til at regne med på det område? Heller. Jeg skal nok skynde mig. Ja, ja. Nu skal det også lige være den rigtige, jo. Kom du med mig engang, kom. Jeg har noget til dig. Hvad er det? Sådan en lille forsinket julegave. Den er flot, men er den ikke lidt tøset? Er det ikke den, du altid har gået med? Det er den første gave, din far gav mig. Den er gået i arv i generationer. Den første fødte søn i din fars familie har fået den til at kunne give til sin udkårne. Men jeg er jo ikke den første fødte. Den er din. Den tilhører dig. Så længe du finder den helt rigtige at give den til. Det lover jeg. Jeg vil aldrig kunne have råd til at købe noget her selv. Det er jo Sonny, der sidder på alle pengene. Jeg er nok ikke ligefrem nem at få et par mønter ud af. Tak. Tak, mor. Du fortjener kun alt det bedste. Sonny! Er du stadig oppe? Ja. Jeg har en del at se til. Thomas, gider du at kigge op med noget at drikke? Det ser ud til, at det bliver en lang nat. Selvfølgelig, jeg kan se det. Og fjern så den hæslige pynt. Julen er forbi. Ah, slip mig! Lad mig færre, vil du ikke nok? Kom her! Anton, slapper du simpelthen af mig! Sonja! Ja, kom her. Så er det lige. Edme, vær nok med ham. Kom. Kom du med mig. En stærke, modig søn har taget sig af det. Ja, tag hatten med. Altså, hvad er det, der sker i øjeblikket? Jeg ved det ikke. Jeg er bange. Vi skal ikke have, det skal slutte nu. Altså, ikke for noget. Men jeg er også bange. Hvad har du tænkt dig at gøre? Der burde være penge til at tage et lille hus ude for byen. Jeg tager med dig. Gør jeg ikke? Lige nu der handler det bare om at få lukket munden på. Ja, hvem end der står bag det her? Jeg er bare så træt. Du sover jo heller ikke. Ja. Tak, Thomas. Du kan tage bakken med dig ned. Forstyrrer jeg? Nej, Thomas han har bare lige givet mig en hånd. Med nogle papirer omkring salget, så tak, Thomas. Du kan gå nu.
Jeg har sat min kuffert ind på værelset. Dejligt. Det hele er afgjort. Du sælger Bottoms? Ja. Må jeg spørge, hvorfor? Det er tid til at prøve noget nyt. Kom ud af den økonomiske krise, mens vi stadig kan. Du sagde ellers, at den vil gå hurtigt over. Hvem ved? Hvorfor tage chancer? Det plejer du ellers ikke at være bange for at gøre. Tingene ændrer sig. Nu er den solgt, og det kan ikke gøres om. Jeg er træt. Så. Ja. Så går jeg bare ind på værelset, tror jeg. Så ses vi derinde senere. Ja. Ja. Jeg skulle hilse fra mor. Far har det fint efter omstændighederne. Godt. Jeg håber, din jul har været god. Kan det ikke bare blive overstået? Ser du aldrig mere på mig, Sonny Boy? Tal eller så bliver det bye bye, Sonny Boy. Tag og stop. Tag min krop. Du er et flop. Vend dig Fortæl mig alt, dit alibi er tyndt, Sonny Boy. Hjælp mig nu og giv en lille mønt, Sonny Boy. Længe skal jeg bare være til pønt, Sonny Boy. Du bliver skudt. Det er slut. Det er brud. Det er forbud. Sonny Boy, det er en kamp, du aldrig vil vinde. Din tid den løber ud, og nu står du selv for skud. Dit liv vil brænde ud og forsvinde. Der er fortsat ingen spor i sagen, og politiet efterlyser stadig vidner, der kan have sendt det mindste kendskab til forbrydelsen, som har berørt ikke blot byen, men hele landet de sidste par uger. De har hævet dusøren igen. Nå, det lyder som om, der er en, der har fundet mening med livet.
Ja, der ikke er nogen. Ej, lad nu den stakkels pige være. Kom, start vi opvasken. Ja. Mina? Ja. Og når han så kommer, ikke? Hej, Sylvester. Når han så kommer, ikke? Så skal vi bare være klar. Han får så sgu da lidt af en overraskelse. Hvor meget tøj skal vi have på? Der må det godt være overladt lidt til fantasien, ikke? Vi skal vel ikke være nøgne, vel? Ved vi overhovedet, om han kommer i dag? Er det sikkert? Han burde komme her til formiddag. Det sagde de i hvert fald i går. Okay. Ja, det bliver lidt sjovt. Undskyld, jeg ikke har haft tid. Der sker så meget lige nu. Ja. Bare vent. Jeg har planlagt det hele med Isabella, og det kommer til at overgå alt. Ej, men altså, tror jeg, han hopper på den? Jeg mener, er det ikke lidt for tydeligt, hvad der vi prøver på? Prøv bare på at beholde vores job. Er der noget galt i det? Altså, hvis han kan lide det, så er det det eneste, der betyder noget. Så får vi lov til at blive. Præcis. Det er præcis. Ja, han det er bare godt. Jamen, jeg synes, det skal bare... Mina, jeg vil jo ikke gøre dig ked af det. Men det er for sent nu. Jeg har ødelagt det hele. Ej, jeg er den eneste, der glæder mig. Det bliver lidt af et sats her, men hvis det nu lykkes. Jeg er altså ret nervøs. Tænk nu, hvis det går galt. Vi har jo kun én chance. Ja, men så er det bare det. Der er bare ikke plads til fejl. Det her bliver vores livs optræden. Nå ja, man får slet ikke nerver på, når du siger det på den måde. Lad os nu bare gøre det. Kommer du, Mina? Ja, jeg kommer nu. Mina, det her, det ændrer ingenting. Men du forstår det slet ikke. Nu må du ikke blive sur, for jeg har jo ikke gjort det med vilje, men... Det er dig, der er faren. Jeg har fortalt doktoren det hele, og han siger, det kun kan være dig. Mina, det havde jeg altså regnet ud. Hader du? Ja. Hader du mig så slet ikke? Nej, jeg vil aldrig nogensinde kunne hade dig. Jeg vil heller aldrig nogensinde kunne have dig. Mina, kommer du? Vi skal gøre klar derude. Ja, jeg kommer nu. Okay. Godt. I morgen så rejser vi, så snart vi har kontanterne. Dig og mig. Bare dig og mig. Jeg er da ligeglad. Det kommer aldrig til at ske. Ja. Så er det dagen før den store nytårsfest. Jeg har vel ikke noget imod, vi tager et sidste kig på stedet inden overdragelsen. Selvfølgelig ikke, herr Sofimis. Kan vi ikke byde på et lille glas? Tak som byder. Kassette kommer vel også snart ned fra sin pind. Vi har noget forretning, der skal afsluttes. Hvad gør din bror egentlig i det nye år? Det ved jeg ikke. Han rejser vel helt ud af byen, så vi kan forstå på vores aftale mest for hans egen skyld, naturligvis. Hvad er det? Det er bare sådan en lille hjemmeblandet ting, vi har lavet her i anledning af nytåret. En Bottoms firecracker. Sådan en enkel en af dem, og så kitter det dejligt i understillet den næste time eller to. I vil med det, de damer, så har I stadig job i det nye år. Ja, nå, Coco, lad mig se, hvordan du tager dig ud. Og det bliver en sensation. Bottoms præsenterer den enestående Coco. Med uanede talenter, både på scenen og på flisen. Undskyld, herr Sofimis. Hvad vil du? Jamen, vi vil bare gerne vise dem noget, hvis de har tid. Det tager kun et øjeblik, for vi vil bare så gerne have, at de bliver. Nå ja, hvorfor ikke? Lad dem da endelig få deres sidste glæde, inden de får sparket. Så, herr Sofimis, hvis de bare vil følge med herover. Hvorfor det? Ja, bare så de kan nyde showet. Showet? I keder mig allerede. Garnis! Apollonia! Lad os se, hvad de tøser har fundet på. Tell me.
Apollonia, det er rigtige kvinder. Hvis du bare kunne sprede benene her så godt, så ville vores ægteskab slet ikke være så tåbeligt. Måske er det, fordi jeg bare ikke vil. Ikke med dig i hvert fald. Stik en prop i gabet, du utæt. Piger, I er sgu nogle flammede duller. Jeg elsker det. I bliver på bottom. Sådan er det. Giv mig den der cracker der. Cassetti, din gavtyv, dit tab er min gevinst. Jeg tager det hele. Alle dine små arbejdsslaver. Altså i liv, Gregor! Hvad kaldte du mig? Åh, du hørte mig godt. Jeg er ikke en arbejdsslave for nogen. Så må du jo nyde livet på gaden. Og så bare håber jeg aldrig nogensinde ser dig igen. For dit eget velbefindende skyld. Jeg kunne kun sige det samme til dig, dit klamme svin. Sagde myren til løven. Stop! Fjern dem! Fjern dem, sagde jeg. Jeg har brug for ham. Fjern dem! Janis, min ven. Vi har en aftale. Det her betyder ikke noget. Janis. Her er dine penge. Jeg vil have, at du og din familie og dine to aber derovre er ude herfra i en solnedgang den 1. januar. Afgang! Ja, du bliver her. Der er vist et par tricks, du skal have lært af de her tøser. Ellers er der flere af dem, der kan træde i dine sko til hver en tid. Skaff mig vejen. I ved hvordan. Fjols. Anton! Han var fandme mig selv ude om det. Ja, undskyld, men jeg havde den klamme støder. Men i det mindste, så kan vi da beholde vores job. Det er altid noget. Ej, nu gider du ikke lige skynde dig lidt med det der? Han bliver vel heller ikke genansat nu, så... Nej, Pia, det er en dårlig dag i dag. For nu så godt ud, ikke, piger? Og så, så prøv at glemme, hvad der er sket her til aften. Vi må virkelig sørge for, at Sonny får en brag af en afskedsnytårsfest i morgen, ikke? Godt, sov godt. Kom nu godt hjem. Godnat. Godnat. Vi ses i morgen. Godnat, også. Anton. Det var da egentlig et mærkeligt navn. Så er det da godt, du aldrig skal sige det mere, hva'? Fik I løst det? Ja, han kommer til at svømme med fiskene. Der er ikke nogen, der finder ham. Den idiot. Han bad sgu selv om det. Ja. Vil du ikke have noget at drikke? Jeg har en bedre idé. Hvad siger du til, at vi to vi prøver noget så ufarligt som en kop kaffe? Kaffe? Kom, Pia, så skal jeg vise jer, hvordan man laver den ultimative stærke kop mokka. Kaffe. Skulle det nu være moderne? Kom. Så går vi sådan, og til kirke vi går. Kirke vi går. Kirke vi går. Kan man stadig få noget at drikke, eller? Kan du måske se nogen bag barn? Her. Du kan tage en tår. Men jeg kan lige så godt advare dig. Den er stærk. Ja, jeg har prøvet det, der er værre. Det tvivler jeg sgu på. Sig mig engang, tror du virkelig, du er den eneste, der har det hårdt her? Lad mig se. Du har lige nået mit job foran næsen på mig. Jeg tror, jeg har det pænt hårdere end dig. Ja, men... Men jeg har lige set en mand få blæst hjernen ud lige for øjnene af mig, og... Jarne synes åbenbart, at jeg er knap så imponerende, lige så snart der er et par småtøser, som blotter sig lidt. Men de er ikke til at stole på. Skål på det.
Skål. Det skulle ikke lige helt end, som jeg havde regnet med. Nej, men det er der jo ingenting, der gør. Alle de drømme, man havde om den store, hvide verden. Der er ingen stor, hvide verden. Der er kun den her bunke lort, som man bliver kastet ind i og rørt rundt i og trådt længere ned i, til man når bunden af... Ja, lort. Det er jo pisse uretfærdigt. Og velkommen til virkeligheden. Der var en gang, hvor jeg var ung, og havde verden liggende for mine fødder. Som om, hvor end jeg går hen, så siger de, skrid. Hvad blev der af den gyldne tid? Der var en gang, hvor jeg troede, en kvinde kunne få den respekt, hun fortjente. Men tak for snakken. Det virker da, som om vi har lidt mere til fælles, end vi først lige gik og troede. Ja. Bare du husker én ting. Du bliver aldrig lige så stor som mig. Bottoms. Op. Lige til tiden. Jeg holder, hvad jeg lover. Det gør jeg også. Her, de er der alle sammen. Alle pengene for salget af min natklub. Her er originalerne. Og hvordan kan jeg så være sikker på, at der ikke findes flere kopier? Du må jo bare stole på mig, Sonny Boy. Det har været en fornøjelse at lave forretning med dig. Fortæl mig, hvem du er. Jeg sværger, jeg slår dig kraft dig med hjælp. Hvem arbejder du for? Helvede.
Hvad, tror du, han er blevet sindssyg? Måske. Hvad, er vi færdige, eller hvad? Pas lige på med den der! Skal vi gå i seng? Klokken er jo kun lidt over 9:30. Var det ikke på tide at få pakket ud? Vi kunne bare ligge lidt. Jeg har nogle papirer, jeg skal kigge på. Du kan bare lægge dig til at sove, hvis du er træt. Keder jeg dig? Hvad er det, der er galt med mig, siden du aldrig rør mig? Er jeg hæslig? Hvis du var hæslig, så havde jeg da ikke giftet mig med dig. Rør mig, Sunny. Vil du ikke nok? Elsk med mig. Se på mig. Se på mig. Sunny. Du kan bare lægge dig til at sove, hvis du er træt. Jeg rejser. Vi rejser jo i år morgen. Jeg tager afsted i aften. Jeg kan stadig nå det sidste tog. Og hvornår du tænkt dig at komme tilbage til mig? Jeg har brug for dig. Nej, du har brug for et dække. Du er min kone. Du bliver her. Yes.
nætter bliver til dag, dag bliver til nat, som de gør. Luk mig ind, for jeg venter lige bag din dør. Jeg står i en skygge og kan ikke nå til dig, du er lige her, men alligevel langt fra mig. Klokken slået kvart i ti, hjertet helt i to. Undskyld, fru Cassetti. Jeg vidste ikke, der var nogen. Thomas? Ja? Vil du skaffe mig en vogn? Jeg skal til stationen. Til stationen? Ja, var det ikke det, jeg sagde? Undskyld, og hvis du vil tage den kuffert der med ned. Bare den her? Ja. Der er ikke andet her, der er mit. Men det ved du jo. Nytårsbrav, nytårsdag.
hvordan bliver det uden Sonny? Hvis du spørger mig, not so funny. Hvordan ser morgendagen ud for os? Ikke brille! Skulle da ud med et brag, hva'? Det må man sige. I bliver her jo. Hvad mener du med at gå ud? Hvad gør du egentlig? Det ved jeg ikke. Han kan sætte, at han får sikkert brug for mig, hvor end han nu ender henne. Ja, I skulle et kønt par. Hvad mener du? Rejser du, Mina? Nej, eller måske rejser jeg, hvis altså ikke jeg bliver. Okay, jeg håber, du bliver. Godmorgen, Alice! Hej! Nå, vi må hellere se at komme ud og gøre klar til i aften. Kom. Ja. Jeg var også gået ud og se til det sidste. Kom her. Der er sådan noget lusket ved ham der. Der fucker et eller andet. Hvis du tager afsted, så tag mig endelig med. Vi er på vej. Vi er på vej. Hvad er det nu, hun hedder, hende der? Det er Alice. Alice! Vil du have os undskyldt et øjeblik? Vi har lige noget, vi skal have arrangeret sammen. Okay. Det er en overraskelse. Undskyld. Hvad er det for en overraskelse? Se her. En avis. Kig inden i den. Sylvester, hvor er der mange penge? Det er til os. Vi tager nytårstoget 1:30 i nat. Se her. Hvor er det flot, men hvad er det? Det er vores skov! Der er også et børneværelse til den lille. Mina? Mina, jeg ved godt, at det ikke er nogen ring. Men den er gået i arv i min familie i generationer. Mina, vil du gøre mig den store ære at blive min, så vil du gøre mig til den lykkeligste mand i verden. Er det et ja? Ja. Det er det smukkeste, jeg nogensinde har set. Nej, hvor hun står lige her. Mina, jeg lover at passe på dig og vores barn resten af mit liv. Jeg skal bare lige ordne alt det praktiske, inden vi kan tage afsted. Jeg elsker dig så højt. Kone. Men Sylvester? Ja? Hvor har du alle pengene fra? Jeg har solgt en af Sonnys biler. Ja, han bliver jo nok rasende. Men vi er væk, inden han finder ud af det. Okay.
Mina! Mina! Ja? Mina! Jeg har helt utrolige nyheder. Det har jeg også. Elena er rejst! Rejst? Hvordan det? Jamen, hun har rejst. Hun har pakket sine ting, og nu er hun væk. Stakkel Sonny. Stakkel Sonny? Nej, jeg mener, altså, rejser dig og Sonny så væk sammen? Kan I godt det? Vi finder på noget. Du har stadig ikke fortalt nogen om mig og Sonny, vel? Nej, det har du sagt, jeg ikke må. Nå ja, det er også rigtigt. Undskyld. Hvad skal du egentlig med kufferten? Sylvester, jeg rejser væk i nat. Hvorfor visker du? Det ved jeg ikke. Men prøv at se. Er der friet til mig? Friet? Ja! Så bliver jeg endelig en ærbødig kvinde, eller hvad det nu var, min mor hun sagde, det hed. Thomas, jeg er simpelthen så lykkelig. Det hele bliver til virkelighed nu. Bare det var mig. Jeg går med drikkevær til bord 2. Altså, hvor fanden er Thomas? Aner det ikke. Åh, se kone, masser af gæster, og det skal da bare blive ved med at være. Håber jeg for din skyld. Ellers har du kyldet næsten hele vores formue i lokummet. Har du måske glemt, at vi har været igennem for at få skaffet os kapital igen? Siger du, dit debile kvindemenneske. Hvor kommer den der pels fra? Jeg har vel også lov til at bruge lidt fra den nye pengekasse. Jeg har sat rigeligt på spil for dig. Ja, og jeg har sagt, at resten af de løse penge skal bruges med omhu. Så går du ud og køber en død hund og have hængende om nakken. Den er da mere behagelig end den døde hund, jeg er tvunget til at dele seng med. Skal du stå der ånde mig i nakken? Kan du ikke gå ud og mængde med de andre fra din pøbel? Se, det er vores fremtid. Ja, det er tragisk. Hvad fanden skal der til for at gøre dig tilfreds? Det skal du ikke belemre dig med. Du vil aldrig kunne finde ud af det. Berusende stillhed. Godt nytår, Sofia. Hvad? Skal de ikke have en drink? Tak, Johnny. Du ved da også lige, hvad en rigtig kvinde har brug for. Johnny, jeg er vild med det. Ja, du er så. Lola. Fyld min drink op. Hvad skal du på senere? Vil du hellere nyde din sidste optræden? Jeg vil hellere bare glemme, at jeg eksisterer. Fyld den op! Er der nogen, der har set min søn? Hvilken af dem? Sylvester. Nej, altså, han var her, før vi åbnede dørene. Men jeg ikke set ham de sidste par timer. Han sagde, han lige skulle ordne noget, så kommer han straks igen. Hvad? Skal de ikke have en drink for Cassetti? Jeg drikker ikke. Jamen lidt er det jo et nytår 10, 1930. Det skal da fejres. Vil du være venlig at fjerne dine beskidte fingre fra mig? Åh ja, bevares. Undskyld. Hvad? Var det ikke noget med hende kranen, hun kun skulle blive over julen? Hvorfor hun ikke taget hjem endnu? Godt nytår. Jeg kan se, der er fuld knald på jeres Apollinaris her til aften. Så skal du se, hvad der sker efter lukketid. Jeg er chefs til stede. Han er på sit kontor. Men han vil ikke forstyrres. Jeg tager chancen. Politiet er her. Se, han går der. Og du slapper dig helt af din MC-kælling. Hvis der er noget som helst, der går galt, så er det på grund af din ustyrlige mimik. Tag dit pokerfjæs på. Tag den her på. Er du færdig? Jeg er først lige begyndt. Kvinde, menneske, send fra helvedes dybe flammer. Vær dit ord fra dig. Det larmer som en hammer, luk dit ar og spar mig for din stemme, der stikker som en bi. Åh, din idiot. Nu tror jeg lige, du slutter. Hvem kan holde dig ud i mere end 5 minutter? Brug dit svineri på en, der gider høre, må jeg være fri. Brok og brok, jeg hører ikke andet. Skæbnes mange brok, nej. Jeg siger stop, hold op til dig.
altid samme rille. Er det så dybt, du synker? Tid og stille. Jeg er træt. Det kan ses med dine rynker. Få en breve. Kram, bekend din plads, jeg er din hersker. Jamen, så kan du også beherske din ånde, for den skærer. Min kære, kæmpe staden er, at være med din tid. Du er for mig, du skører. Jeg skal du bare have vide, det er sik. Altså, dit ustyrlige kvindemenneske, skal vi aldrig have noget at drikke? Det er din natklub, du giver. Kom ind. Sonny? Herre Cassetti, tak. Velkommen for at anholde mig. Jeg hører, du har solgt Bottoms. Hvad gør du og konen så nu? Du skulle bare vide. Men hvis du spekulerer på, hvor du fremover skal få dine penge under bordet fra, så må du snakke med Janis Sofimis. Når klokken slår 12, er det ham, der er natklubben. Sonny, hvad? Hvad fanden foregår der? Herr kommissær? Ja? De har lige ringet. Det er meget vigtigt, at de tager ned på stationen med det samme. Tak. De andre spørger efter dig og Elena. Hvad er det her, jeg skal sige? Jeg er ligeglad. Jeg er ikke ligeglad. Du skal med mig. Jeg har brug for, at du tager med mig. Selvfølgelig tager jeg med dig. Men kan vi det? Hvad hvis de vil have flere penge? Der er ikke flere penge. Alting falder sammen omkring mig. Men hvem står bag det? Det ved jeg ikke. Nogen må have set eller hørt noget. Har du sagt det til nogen? Nej. Nej. Aldrig? Du har ikke nævnt det bare for en eneste? Nej, Sonny. Kun til... Men hun kunne aldrig finde på at sige noget til nogen. Jeg kender hende. Hvem? Ikke nogen. Hvem? Mina. En af showpigerne. En herfra? Er hun der nu? Det tror jeg. Hent hende. Sonny, hun... Hent hende!
Kom ind. Tak. Hvem står bag det her? Sonny, hun har ikke noget med det at gøre. Svar mig, din tøs. Hun kender ikke engang til afpresningen. Hun ved kun det med os to. Hold din kæft. Nu er det på tide, vi finder ud af, hvem der står bag det her en gang for alle. Jeg ved ikke noget. Jeg ved ikke, hvad de taler om, herr Cassetti. Hvem har taget dem? Hvem har taget billederne? Hvilke billeder? De her billeder. Sonny, hør nu på mig. For Guds skyld. Hun ved ingenting. Og hun kunne aldrig drømme om at sige noget videre. Tro mig. Der er ingen af os, der har gjort noget. Sonny, jeg kunne aldrig drømme om at gøre dig ondt. Så vil jeg hellere dø. Du bliver nødt til at tro på mig, når jeg siger, at hverken Mina eller jeg har sagt noget til nogen. Sonny, se på mig. Jeg elsker dig, Sonny. Jeg elsker dig. Det er okay. Mina, gå ned under. Gå nu. Hvor har du alle de penge fra? Ja. Svar mig! Jeg har fået dem. Af hvem? Sonny, lad nu gå. Hun har ikke noget med det at gøre. Så forklar mig, hvordan en showpige kan have så mange kontanter. Ja. Kan du ikke se, hun er ved at dø af skræk? Lad hende nu gå. Mina, gå ned under. Jamen. Afsted! Sonny. Du bliver nødt til at tro på mig. Der er ingen af os, der har sagt noget til en eneste person. Ikke en eneste. Det er kun os tre, der ved det. Det er kun os tre. Præcis. Nej! Mina! Godt nytår, skat. Ja, godt nytår. Hvor er min bror? Hej. Han kommer. Han må være lige på trapperne. Få alle ud af nærklubben nu, og start fyrerishowet. Chef, klokken er engang 12. Nu! Okay. Okay, alle sammen. Jeg er lige efter. På vegne af Bottoms har vi en lille forsmag på det brag af en fest, som jo er lige om hjørnet. Vi har et helt særligt før nytårs fyrværkerishow. Udenfor, så hvis I vil følge med alle sammen. Fint, hva? Også jer. Må vi se med i år? Du bliver her. Er der noget, jeg kan gøre for dem, herr Cassetti? Tror du, jeg er idiot? Mener de?
mere! Tror du godt, jeg kan genkende dig? Gabriella, eller hvad fanden du nu hedder? Hvem er du? Hvem arbejder du for? Hvem er du? Hanna. Jeg hedder Hanna. Jeg er skuespiller, inden jeg bare kører, så man bliver betalt. Af hvem? Min bror? Er I alle sammen sammen om det her? Slip hende! Sonja. Sonja. Tag du bare afsted, Hanna. Du skal nok få dine penge. At slå en kvinde, det kan du finde ud af. Du har altid været så ynkelig. Mor? Pengene er i sikkerhed nu. De tilhører Sylvester. Det er jeg, der. Sylvester har intet med det her at gøre. Han har aldrig været involveret i mine planer. Hvordan skulle jeg nogensinde kunne fortælle ham, hvad du render og laver? Det var svært nok at finde en fotograf, der gad tage de billeder af dine bestialske sodomiudøvelser. Hvor kunne du? Lige siden du var barn, har jeg vidst, du var syg. Og da børskrakket så kom, vidste jeg, at jeg måtte få pengene ud af dine hænder, inden du lod alt, jeg har kæmpet for hele mit liv, gå tabt. Jeg ville ønske, jeg aldrig havde født dig. Jeg er ligeglad med, hvor du rejser hen og hvad der sker med dig. Så længe jeg ved, pengene er i hænderne på Sylvester. Han er den eneste, der kan føre familiens navn og arv videre. Du har aldrig elsket mig. Hvorfor kunne du ikke bare elske mig? Du er min mor. En mor skal elske sine børn. Ingen mor vil kunne elske en svans. Hvorfor er fyrværkeriet allerede i gang? Hvad foregår der her? Simpelthen ikke noget, du skal bekymre dig om, min skat. Sonny? Sonny, hvad så? Hvad er sket? Sonny, hvor er du den fra? Sonny, hvor er du den fra? Undskyld. Nej, Sonny, hvor er hun henne? Hvor er Mina? Hvem er Mina? Min forlovede! Sonny, hun er gravid. Hvor er hun? Mina! Sylvester! Så er du den store røde. Bum, bum. Kan jeg se de gamle dreng? Du må lige give os nummer på de kinesere der. Hold da kæft, det lysshow. Janis Safimis. Ja? Klokken er 11.50 aften den 31. december 1929, og du er anholdt for kidnapning og mord på to mindreårige børn. Grib ham og tag hans kone dermed. Nej. Vent. Og du kan glemme alt om dine håndlanger. Dem har vi pågrebet udenfor. Slip mig! Jarlis, din idiot! Det er jo din skyld, det hele! Nå, grøven! Det var ham, der stod det hele for mig. Jeg er et offer i den her sag. Nej, tag din kære! Ja, vi fik et tip. Borgmesterens løsepenge var mærket, og da den kære fru Sofimis så i går købte sig en pels, ja, så dukkede pengene op. Hørte du, hvad jeg sagde, Sonny? Du er fri. Er fri? Ja. Jeg tager dem med til stationen nu, det her. Det bliver kæmpestort. Folk, de vil ønske dem, før det når en retssag. Schmidt. Jeg ved, hvor resten af løsepengene er. Eller, det kan Sonny, jeg kan se, at de fortæller dig. De er blevet brugt til at opkøbe natklubben her. Og resten passer hun vist rigtig godt på. Ja, så. Fru Cassetti, hvis de vil være venlige at følge med på stationen og hjælpe os med at opklare pengesagerne, så vil de være til stor hjælp. Jeg fortæller dem alt om dig. Gør det, mor. Hvis du har, at Sylvester skal være kendt for at hænge sig mig til bror, så bare gør det. Sonny, hvad betyder det her? Er salget afblæst? Kan vi alle sammen blive? Ja. Bottoms er vores igen! Nej! Og klokken er 12 lige om lidt. Skal vi ikke få noget musik, hva'? Sofia! Ja! Sofia! Sofia! Ja!
Så blev det ikke min sidste aften alligevel. Men hvem klager over det? Men hvorfor nøjes med én stjerne, når man kan få to? Mine damer og herrer, den fantastiske, den fængende, den utrolige Coco Martinez. Nej, Lola. Virkelig? Ja. Så lad gå for i aften. Så må vi lige se fremover. Gør det. Jeg slår dig ihjel, Sonny! Skyd mig. Så skyd mig. Skyd mig nu for helvede! Hvor er den mand, min mor altid har sagt, du er? Du har taget hende fra mig, Sonny. Du har taget alt fra mig, Sonny. Du har jo ikke nosserne til det. Nu skal jeg vise dig, hvad det vil sige at være en rigtig mand. Bottoms up.